er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Hej og velkommen her til Smil TV. I dag har vi Louise på besøg fra det, der hedder Genlyd. Og kan du ikke fortælle os, hvad Genlyd er for noget? Jo, altså Genlyd, det er et team i Aarhus, som arbejder med fællesskaber. Og sådan helt kogt ind, så handler det om at give alle os, der bor i Aarhus Kommune, mulighed for at blive en del af et fællesskab. Og jeg er ansat som fællesskabsformidler, og mig kan man ringe til, hvis det er sådan, at man gerne vil ud og møde nogle nye mennesker, men man lige har svært ved at finde ud af, hvor kan man møde dem hen, og er der nogen, der interesserer sig for det samme som en selv, så kan jeg hjælpe med det. Og vi har også en hjemmeside, genlydaarhus.dk, hvor man kan gå ind og lave, det er ligesom sådan en opslagstavle, hvor man kan gå ind og lave et opslag, hvis man har en idé til noget, man gerne vil have andre med til. Og det er noget med, at du sidder nede på Folkestedet her i Aarhus? Ja, jeg har kontor op ovenpå nede på Folkestedet, og der kan man komme ned og hilse på mig. Og Folkestedet, skal jeg fortælle lidt om, hvad det er? Folkestedet, det er det, vi kalder et frivillighus i Aarhus, og der er der en hel masse klubber og foreninger, der mødes og holder møder, og der er nogen, der danser, og der er nogen, der drikker kaffe, og nogen, der strikker, og alle mulige forskellige mennesker, der mødes om det, de nu interesserer sig for. Så, men det er altså ikke bare en strikkeklub og kaffeklub? Nej, altså det er alle mulige klubber, så det er både ting, der allerede eksisterer, men hvis man har en idé til noget, man gerne vil have andre med til, så kan man også starte en klub og låne et lokale dernede, hvor man så kan mødes med nogen. Og så er der også en café, hvor man kan komme og købe en sandwich og drikke en kop kaffe og mødes med nogen. Jeg har været dernede, så jeg kender det godt. Du kender det godt. Ja. Men hvordan startede alt det her for dig? Hvornår startede du på Folkestedet? Altså, jeg har været på Folkestedet i halvandet år, tror jeg. Og jeg har været fællesskabsformidler i 2,5 år. Men det sidste halvandet år har jeg været nede på Folkestedet. Og der er jo også, altså ud over Folkestedet, så er der faktisk også 3 andre frivillige huse i Aarhus Kommune. Der er det, der hedder Huset Trøjborg. Kender du det? Har du været deroppe? Nej, jeg har ikke hørt så meget. Men det er faktisk lidt det samme som Folkestedet. Det er altså et sted, hvor der er nogle lokaler, man kan låne, men man kan også bare komme ind fra gaden og drikke en kop kaffe og sidde i caféen og hygge sig og snakke med de mennesker, der er der. Der er også nogle gange, så er der sådan nogle musikarrangementer, og der bliver inviteret til fællesspisning og altså alle mulige sådan nogle fællesskabsting. Så er der det, der hedder Fristedet Skæring, som også er et frivilligt hus, og der kan man også lige, der har vi lige lavet en sauna ude og et vildmarksbad, så der kan man komme ud, hvis man er vinterbader, så kan man tjekke det ud. Og så er der det, der hedder Værkstedet Østergade 40, som er sådan nogle værksteder, hvor man kan lave keramik og træ og sådan noget, men det er lige værkstedet, det er for seniorer eller efterlønnere. Jeg ved ikke om førtidspensionister. Ja, så der skal man være en af de 3 grupper for at bruge det, men alle de andre, der kan man bare komme. Mm? Mine forældre, de venter bedre, så det kunne være noget for dem. Helt sikkert, det skal jeg fortælle dem. Det er et rigtig fedt sted derude ved Skæringen. Ligger helt, altså Fristedet Skæringen ligger helt ned til vandet og med udsigt. Og der er sådan en lille lounge, eller sådan en lille hyggestue, hvor man kan gå ind og lave sig en kop kaffe. Og nu kan man jo så gå i sauna, når man har været ude og vinterbade. Ja. Mm? Så det var også lige et shout-out ud til mine forældre. Men hvad hedder det? Hvad tid har Folkestedet åbent? Og hvad tid har det åbent?
Altså, der er åben, der er personale dernede mellem klokken 8 og klokken 3. Men faktisk er det åben alle døgnets 24 timer. Altså, man kan mødes dernede. Når hvis man kommer om aftenen, så er der både sådan nogle væresteder for unge, der mødes. Der er nogen, der mødes i brætspilscafé og nogen, der danser mambo og sådan noget. Men så har de, så dem, der står for det, de har så en nøgle dernede til at lukke medlemmerne ind. Så hvis man bare kommer uden at have en aftale, så er det mellem 8 og 3. Og ellers så, men klubberne og foreningerne kan komme på et hvilket som helst tidspunkt. Jeg tænkte på, hvem kan bruge Genlyd Aarhus? Det kan alle os, der bor i Aarhus Kommune, kan bruge Genlyd Aarhus. Det er både klubber og foreninger, altså idrætsforeninger eller sådan organiserede tilbud, men det er også privatpersoner, altså dig og mig, der kunne bruge det, eller dine forældre, hvis de gerne vil mødes med nogen og vinterbade sammen med, eller hvis jeg gerne vil starte en vist klub, eller jeg savner nogen at gå tur med, eller altså, så det er private personer kan bruge det, men man kan som sagt også bruge det, hvis man har en forening eller en klub i forvejen, som man gerne vil have flere med i. Så det er både en måde, man selv kan invitere nogen til at være med i ens fællesskab, men man kan også gå ind og kigge, der er, lige nu ligger der også nogle opslag. Altså det er jo bare sådan en opslagstavle nærmest, ikke? For lige nu der er der en, der gerne vil ud og opleve byen sammen med nogen, som gerne vil ud og høre koncerter, men hun har ikke boet i Aarhus ret længe, så hun kender ikke nogen her. Så har hun lavet et opslag om, er der nogen, der vil med ud og høre en koncert. Det kunne også være nogen, der vil gå tur, eller så er der også nogen, der inviterer til fællesspisning. Og, altså, så på den måde, der kan man både gå ind sådan og se, om der var nogen i forvejen, der laver noget, man kunne synes var interessant, men man kan også, hvis man mangler noget, selv prøve at lave et opslag. Ja, og det er sådan rimelig nemt at gøre. Og hvis det er, som man synes, at det er svært, så står mit telefonnummer inde på siden, så kan man ringe til mig, så kan jeg godt prøve at hjælpe med at lede en igennem, hvordan det fungerer. Men det skulle være sådan rimelig overskueligt. Louise, jeg vil sige tusind tak, fordi du kom, ja, og du får lige en high five. Vi ses derude. Det gør vi. Ja. Hej, hej. Og slut her fra Smil TV. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.